promiller. Og mod til det, som er Sunderlands mulighed, en døgn ned at rydde op som en. Det gør han ikke så godt. Man må så også sige, Miller som at give en kast. Samtlige hold spiller ned og lukker af. Fint opbakning på Casey. Lads Bruce. Sunderland har overtaget initiativet. Den 24-årige uruguayanske angriber, så er det sagt rigtigt. Fra en anden hold.